Jeg voksede op hos min far. Min mor forlod os, da jeg var meget lille. Jeg kan ikke huske hendes ansigt. Min far talte aldrig om hende. Når jeg spurgte, sagde han bare, hun er væk. Det var alt. Så holdt jeg op med at spørge. Vi boede i et lille hus tæt på åen. Der var stille der. Vi fik næsten aldrig besøg. Min far arbejdede hårdt. Han reparerede biler i et lille værksted. Han kom sent hjem og var altid meget træt, fordi arbejdet var tungt. Han spiste sin aftensmad stille og gik tidligt i seng for at være frisk næste dag. Jeg var alene hjemme det meste af tiden. Jeg læste mange bøger og gik ofte tur ved åen. Jeg så på vandet, som løb langsomt og roligt. Jeg elskede denne ro. Jeg talte ikke meget med andre, fordi jeg ikke stolede på dem. I skolen var jeg anderledes. De andre drenge legede sammen, grinede og delte historier. De så ud til at have meget sjov. Jeg sad ofte alene i et hjørne af klasseværelset. Jeg lavede mit arbejde og gik, når klokken ringede. Nogle drenge ville være mine venner, men jeg skubbede dem væk. Jeg troede ikke på venskab, fordi jeg mente, det ikke var ægte. Min far sagde altid, at folk går. Forvent ikke, at de bliver. Jeg troede på ham. Han havde ret. Det var det samme med piger. De smilede til mig og talte med mig, men jeg svarede ikke. Når de stillede spørgsmål, gik jeg bare væk uden at reagere. Jeg så dem grine med andre og skifte venner. I dag kunne de lide en, næste dag kunne de lide en anden. Jeg tænkte, de ikke var ærlige, og at deres ord ingen betydning havde. Derfor ville jeg ikke spilde min tid. Jeg fokuserede på skolen for at forbedre mine karakterer. Senere fokuserede jeg på arbejdet. Jeg behøvede ikke mennesker omkring mig, og jeg havde det fint alene. Årene gik. Jeg afsluttede skolen. Jeg hjalp min far hver dag i værkstedet. Hver dag var den samme. Jeg stod tidligt op, hjalp ham og arbejdede hele dagen. Nogle gange følte jeg mig ensom, når jeg så de andre drenge grine sammen. Men jeg var blevet vant til at være alene. Jeg fandt trøst i mine bøger. Historierne var mine venner. De gav mig en flugt fra virkeligheden. Jeg forestillede mig, hvordan det ville være at opleve eventyr. Men inderst inde vidste jeg, at jeg ikke var klar til at åbne mig. Frygten for skuffelse var stærk. Jeg spurgte mig ofte, om jeg nogensinde ville finde modet til at lade nye relationer komme ind. Jeg spiste aftensmad med min far. Vi talte lidt, næsten slet ikke. Stilheden mellem os var altid der. Så gik jeg i seng. Næste dag var det det samme. Livet var enkelt. Livet var roligt og forudsigeligt. Jeg var ikke trist, men heller ikke rigtig glad. Jeg tænkte, sådan er livet. Jeg tænkte, jeg behøvede intet mere. Så ændrede alt sig en dag. Det var en helt normal dag. Jeg stod tidligt op og gjorde mig klar. Jeg spiste hurtig morgenmad og gik til værkstedet. Min far var allerede der, arbejdede flittigt på en bil, og jeg vidste, han gav alt. Han sagde ikke meget. Det gjorde han aldrig. Jeg tog mit værktøj og begyndte at arbejde. Luften duftede af olie og metal, og jeg følte mig hjemme. Lyden af motorer og hamre fyldte værkstedet som en kendt melodi. Det var mit liv. Det kendte jeg godt. Så kom hun ind. En pige. Hun kiggede rundt og gik nærmere, tøvende men bestemt. Hun havde et problem med sin bil, som jeg havde set før. Jeg så ikke på hendes ansigt, for jeg var travlt optaget. Det ragede mig ikke. Jeg ville bare reparere hurtigt. Jeg tørrede hænderne og spurgte hende, hvad der var galt. Hun forklarede problemet, men jeg lyttede næsten ikke. Jeg ville bare gøre bilen færdig og fortsætte arbejdet. Hun takkede høfligt. Jeg svarede ikke, fordi jeg ikke kan lide small talk. Jeg troede, hun ville gå. Men hun blev stående og så sig omkring. Kan du lige arbejdet her?
spurgte hun pludselig. Jeg svarede ikke med det samme, for spørgsmålet overraskede mig. Jeg bryder mig ikke om small talk. Hun smilede venligt og sagde, du er meget stille. Hendes ord ramte mig uventet. Pludselig følte jeg mig ukomfortabel i min tavshed. Jeg sagde intet og prøvede at fokusere på arbejdet. Hun lå stille, ikke højt som andre. Det generede mig ikke. Jeg reparerede bilen og rakte hende nøglerne. Hun takkede igen og gik. Jeg tænkte, at det var slut, men næste dag kom hun igen. Denne gang havde hun intet bilproblem. Hun stod bare i døren og kiggede ind i værkstedet. Jeg ignorerede hende. Jeg ville ikke forstyrres. Hun kom nærmere og sagde, må jeg se på? Jeg rynkede panden. Se på hvad? Spurgte jeg. På dit arbejde, sagde hun. Jeg rystede på hovedet og tænkte, at jeg helst ville arbejde alene. Men hun gik ikke. Hun smilede bare og sagde, okay, så venter jeg udenfor. Jeg forstod hende ikke. Hvorfor var hun her? Hvad ville hun mig? I de næste dage kom hun igen og igen. Nogle gange stillede hun spørgsmål om mit arbejde. Nogle gange sad hun bare udenfor og kiggede, som om mit arbejde fascinerede hende. Min far lagde mærke til det og sagde det, hun er anderledes. Jeg svarede ikke. Jeg ville ikke tale om hende. Jeg ville ikke tænke på hende. Men jeg gjorde det alligevel, uden at ville. En aften så jeg hende ved åen. Hun sad på en sten og så på vandet, der rislede blidt. Jeg gik forbi hende. Men hun vendte sig og smilede. Hendes smil var varmt og venligt. Det rørte noget i mig. Jeg følte mig mærkelig, men også nysgerrig. Hvad havde hun i tankerne? Jeg ville vide, hvad hun tænkte og følte. Det var ikke kun smilet. Også hendes væsen tiltrak mig. Jeg besluttede ikke at gå videre. Jeg blev stående og betragtede hende, mens hun så ud i det fjerne. Kan du lide åen? Spurgte hun. Jeg blev stående. Ingen havde nogensinde spurgt mig sådan før. Jeg nikkede langsomt. Hun sagde ikke mere. Hun sad bare der, stille. Det føltes mærkeligt. Jeg tænkte, hun er som de andre. Hun vil gå. Men hun gik ikke. Og det gjorde mig bange. Dagene gik, og hun kom igen og igen. Hver morgen kom hun ind i værkstedet. Nogle gange havde hun et spørgsmål. Nogle gange kiggede hun bare. Min far vendede sig til hende. Han smilede endda, når hun kom. Men jeg forstod hende ikke. Hun var anderledes. Hun opførte sig ikke som andre mennesker. Hun talte ikke for meget. Hun stillede ikke mange spørgsmål. Hun blev bare. Og jeg vidste ikke, hvorfor hun gjorde det. En eftermiddag tog hun kaffe med. Hun satte den på bordet ved siden af mig. Til dig, sagde hun. Jeg så på kaffen, men tog den ikke. Jeg drikker ikke kaffe, sagde jeg. Hun smilede bare. Så tager jeg te med næste gang, sagde hun. Jeg rynkede panden. Hvorfor? Spurgte jeg. Hun trak på skuldrene. Fordi du arbejder hårdt. Jeg svarede ikke. Jeg tog mit værktøj og arbejdede videre. Men jeg så, hvordan min far tog kaffen og smilede til hende. Han kunne lide hende. Jeg vidste ikke hvorfor. Hun begyndte også at komme om aftenen. Nogle gange sad hun ved åen. Nogle gange gik hun tur nær værkstedet. Hun spurgte mig intet. Hun forventede intet. Hun var bare der, og det generede mig ikke. Jeg troede, hun ville kede sig. Jeg troede, hun ville holde op med at komme. Men det gjorde hun ikke. En aften så jeg hende sidde på en gammel bænk ved åen. Solen gik ned. Vandet så gyldent ud. Jeg var træt. Men jeg gik over til hende. Hvorfor kommer du her hver dag? Spurgte jeg. Hun så på mig og smilede. Fordi jeg har lyst. Hendes svar gav ingen mening for mig. Du kender mig jo ikke, sagde jeg. Hun lagde hovedet lidt på skrå. Måske kender jeg dig alligevel. Jeg rystede på hovedet. Nej, det gør du ikke. Hun tog et øjeblik. Så sagde hun, måske tror du, at folk altid går, men jeg er her stadig.
Hendes ord gjorde mit bryst tungt. Jeg vidste ikke hvorfor. Jeg sagde ingenting. Jeg satte mig ved siden af hende. Himlen blev mørk, og vi blev der. I stilhed. Vinden blæste blidt. Det var en rolig nat. Jeg hørte bølgerne fra åen. Jeg følte mig ikke alene. Jeg ville vide mere om hende. Hvorfor ville hun være her? Hvad tænkte hun? Jeg kiggede på hende og undrede mig over, hvad hun følte. Hendes øjne glimtede i stjernelyset. Det var et nyt øjeblik for mig. I denne stilhed mærkede jeg en forbindelse, jeg ikke havde ventet. Jeg ville udforske den, ville høre om hendes tanker og drømme. Denne nat føltes anderledes. Det var som om verden stod stille, og kun vi to var tilbage. Det var en mærkelig, men smuk forbindelse, der gav mig mod. Næste dag tog hun te med. Hun stillede den som før ved siden af mig. Jeg så længe på koppen. Så tog jeg den for første gang i hånden. Den var varm. Jeg drak en lille slurk. Hun smilede. Hun sagde intet. Hun behøvede ikke at sige noget. Noget ændrede sig. Jeg vidste ikke hvad. Men for første gang følte jeg mig ikke alene. Hun blev en del af mine dage. Det havde jeg ikke forventet. Men jeg mærkede det, når hun ikke var der. Hver morgen kom hun i værkstedet. Hver aften sad hun ved åen. Nogle gange talte hun. Men ikke meget. Hun stillede aldrig spørgsmål, jeg ikke ville svare på. Hun pressede mig ikke. Hun var bare der. Og jeg lod hende være der. En dag kom hun senere end normalt. Jeg var i gang med at reparere en bil, men jeg kiggede mod døren. Hun var der ikke. Jeg sagde til mig selv, det er ligegyldigt. Jeg arbejdede hurtigere. Jeg ville ignorere følelsen i brystet. Timerne gik. Hun kom ikke. Jeg sagde til mig, hun er travl. Måske havde hun noget vigtigere at gøre. Måske var hun blevet træt. Måske var hun gået. Men om aftenen kom hun alligevel. Hun gik langsommere end normalt ind i værkstedet. Undskyld, sagde hun. Jeg havde noget at ordne. Jeg spurgte ikke hvad. Jeg nikkede bare og arbejdede videre. Men mine hænder rystede lidt. Jeg vidste ikke hvorfor. Hun så på mig et stykke tid. Så lagde hun noget på bordet. Til dig, sagde hun. Det var en lille æske. Jeg rynkede panden. Hvorfor? Spurgte jeg. Hun smilede. Åbn den senere. Så gik hun. Den nat sad jeg på min seng og så længe på æsken. Den var lille og enkel. Jeg tøvede, før jeg åbnede den. Indeni var en nøglering. En lille sølvnøgle i en sort snor. Den var enkel. Ligesom mig. Ligesom mit liv. Jeg forstod ikke hvorfor hun gav mig den. Men jeg holdt den længe i hånden. Så lagde jeg den i lommen. Næste dag var hun der igen. Hun opførte sig normalt. Som om at intet var sket. Jeg ville spørge om nøgleringen. Men jeg vidste ikke hvordan. Så arbejdede jeg bare videre. Hun så på som altid. Men noget var nu anderledes. Jeg kunne mærke det. En aften spurgte hun. Tænker du nogle gange på at forlade denne by? Jeg så forvirret på hende. Hvorfor? Hun trak på skuldrene. Jeg spørger bare. Vil du ikke se andre steder? Jeg rystede på hovedet. Det her er mit hjem. Hun smilede. Hjemme er ikke altid et sted. Jeg forstod ikke, hvad hun mente, men jeg spurgte ikke. Dage blev til uger. Hun blev ved med at komme. Og noget i mig ændrede sig mere. Jeg skubbede hende ikke længere væk. Når hun talte, lyttede jeg. Når hun bragte te, drak jeg den. Når hun sad ved åen, satte jeg mig hos hende. Aftenerne ved åen blev vigtige for mig. Jeg ønskede at føle hendes nærhed. Så sagde min far en dag noget, der overraskede mig. Hun passer på dig, sagde han. Jeg rynkede panden. Hun er bare venlig, sagde jeg. Men i mit hjerte vidste jeg, at det var mere. Jeg begyndte at værdsætte hendes opmærksomhed. Hendes nærvær gjorde min hverdag lysere.
Det var en følelse, jeg ikke havde kendt længe. Jeg ønskede at bruge mere tid med hende. Jeg ville vide, hvad hun tænkte og følte. Det var ikke kun venlighed. Det var noget særligt, og det gjorde mig både glad og bange. Han rystede på hovedet. Nej, sagde han. Det er mere end det. Jeg svarede ikke. Jeg ville ikke tænke over det. Men jeg gjorde det den aften, da jeg så hende ved åen igen. Jeg gik hurtigere. Hun smilede, da hun så mig. Jeg satte mig ved siden af hende. Vi så på vandet. Så rakte jeg, uden at tænke, i lommen og tog nøgleringen frem. Jeg vidste ikke hvorfor, men den føltes vigtig. Hun så den i min hånd og smilede. Du har beholdt den, sagde hun. Jeg nikkede. Ja. Solen gik ned. Himlen var orange og lyserød. Luften var kølig. Jeg så på hende og spurgte for første gang. Hvorfor bliver du? Hun virkede ikke overrasket. Hun smilede bare. Fordi jeg har lyst. Og for første gang troede jeg på hende. Hun var stadig her. Hver dag kom hun i værkstedet. Hver aften sad hun ved åen. Og så hver gang følte jeg noget andet. I starten var det lille. Bare en tanke. Bare en følelse. Men det voksede. Jeg begyndte at vente på hende. Jeg lyttede mere nøje, når hun talte. Jeg så mod døren, før hun kom. Det var mærkeligt. Jeg vidste ikke, hvad det betød. Og jeg var bange for at spørge mig selv. En dag regnede det. Værkstedet var stille. Ingen biler kom. Min far gik tidligt hjem. Jeg sad alene og lyttede til regnen på taget. Jeg sagde til mig selv, at hun ikke ville komme i dag. Ingen går tur i regnvejr. Men så jeg hende. Hun stod i døren. Våd af regnen. Hun smilede. Du er her endnu, sagde hun. Jeg rynkede panden. Du er våd, sagde jeg. Hun lå. Ja, det ved jeg. Jeg sukkede og hentede et håndklæde. Hun tog det, tørrede sit ansigt og satte sig på stolen ved siden af mig. En stund sagde hun ingenting. Hun lyttede bare til regnen. Så spurgte hun, føler du dig nogle gange ensom? Spørgsmålet overraskede mig. Jeg svarede først ikke. Jeg havde altid været alene. Men var jeg ensom? Nej, sagde jeg til sidst. Jeg behøver ingen mennesker. Hun så på mig. Hendes øjne var rolige. Men du lader mig blive. Jeg ville protestere. Men jeg stoppede. Hun havde ret. Jeg havde aldrig sendt hende væk. Jeg havde aldrig skubbet hende bort. Hun var anderledes. Og jeg vidste ikke hvorfor. Regnen faldt videre. Himlen var grå. Værkstedet var koldt. Men med hende der føltes det varmt. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Så jeg sagde ingenting. Og for første gang føltes stilheden ikke tom. Den føltes fuld. Fuld af noget, jeg ikke forstod. Dagene gik. Jeg begyndte at lægge mærke til små ting. Jeg så, hvordan hun lå stille, når hun var nervøs. Jeg så, hvordan hun kiggede mod himlen, når hun tænkte. Jeg lagde mærke til, at hun altid sad på den samme bænk ved åen. Det var som om hun hørte til der. Hendes tilstedeværelse blev vigtigere for mig. Det var som om jeg så verden på ny gennem hendes øjne. Jeg mærkede, at hendes tanker var dybe, og jeg ville forstå dem. Jeg ville vide mere om hende. Det var spændende og skræmmende på samme tid. Det var en ny følelse, som jeg ikke var vant til. Da hun kom tilbage en aften, mærkede jeg en forandring i luften. Det var ikke kun regnen, der faldt. Det var også forandringen i os. Vi sad der. Stilheden var ikke længere ubehagelig. Den var varm og indbydende. Måske var det starten på noget nyt. Noget, jeg ikke helt kunne gribe, men jeg ville prøve. Jeg ville finde ud af, hvad der foregik i hendes hoved. Det var et nyt eventyr for mig, og jeg følte, at jeg var klar til at våge det. Disse små ting blev i mit hoved.
De forsvandt ikke ligegyldigt, hvor meget jeg ville ignorere dem. En aften var hun meget stille. Hun sad ved åen og så på vandet, der rislede blidt. Jeg satte mig ved siden af hende og så de små bølger glimte i aftensolen. Hvad er der galt? Spurgte jeg til sidst. Hun sukkede. Ingenting. Jeg tænker bare. Jeg ventede i stilheden, men hun sagde ikke mere. Så sad jeg bare der og betragtede hende, så hvordan hun tænkte. Jeg så himlen skifte fra blød blå og gul til dyb orange. Luften var kølig og frisk. Vinden var mild og var duften af frisk græs. Det føltes fredeligt. Men noget var anderledes. Så vendte hun sig mod mig. Hvis jeg en dag går, vil du savne mig? Spørgsmålet ramte mig hårdt. Jeg stirrede på hende ude af stand til at tale. Jeg ville sige nej. Jeg ville sige, det er mig ligegyldigt. Men ordene kom ikke. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Så tog jeg og prøvede at samle en klar tanke. Hun smilede. Men denne gang var det et trist smil, som gjorde mit hjerte tungt. Det er okay, sagde hun lavt. Jeg kender allerede svaret. Den nat kunne jeg ikke sove. Hendes ord blev i mit hoved som et ekko, der ikke forsvandt. Jeg prøvede at glemme hende, men det var umuligt. Jeg lå i sengen og stirrede på loftet, mens tanker susede rundt. For første gang stillede jeg mig selv et nyt spørgsmål. Hvad hvis hun går? Og for første gang var jeg bange for svaret. Næste morgen kom hun ikke. Jeg sagde til mig selv, det betyder ingenting. Måske var hun travl. Måske kommer hun senere. Men timerne gik, og hun kom ikke. Værkstedet føltes tomt, selv med motorernes støj, som ellers var en rolig melodi. Åen føltes tom, selv med vinden over vandet. Noget manglede. Noget, jeg ikke ville navngive, var pludselig tydeligt. Det var en uro, der bredte sig i mig, og som jeg ikke kunne ignorere. Næste dag var hun stadig ikke der. Jeg ventede og ventede, men hun kom ikke. Jeg sagde det igen og igen til mig selv, at det var ligegyldigt. Jeg sagde det også, at det ikke var vigtigt, men dybt inde vidste jeg, det var vigtigt. Den aften gik jeg til åen for at finde ro. Hendes plads på bænken var tom, og det gjorde mig trist. Luften var koldere end dagen før. Himlen var grå og tung. Det gjorde mit humør endnu mere trykket. Jeg sad der og ventede på ingen. Vandet bevægede sig langsomt og jævnt. Vinden hviskede i træerne, men intet føltes det samme. Åen virkede mere stille, som om den spejlede mit indre kaos. Så jeg det. En lille seddel lå på bænken. Mine hænder føltes tunge, da jeg tog den op. Papiret var krøllet, som om hun havde lagt det hurtigt. Hun ville nok ikke, at nogen skulle se det. Mit hjerte slog hurtigere, da jeg læste ordene. Jeg måtte gå. Men jeg havde ret. Du vil savne mig. Jeg læste det igen og igen, som om ordene kunne give mig svar. Min brystkasse blev stram, og jeg holdt vejret. Mine hænder rystede, mens jeg holdt sedlen. Jeg ville lade som om det var mig ligegyldigt, men det kunne jeg ikke, for hun havde ret. Jeg savnede hende. Jeg savnede hendes stemme og den måde, hun lyttede. Hun sad altid samme sted og lyttede til mig. Jeg savnede de små samtaler, vi havde. Jeg savnede, hvordan hun så på mig, som om hun vidste noget. Den nat sad jeg alene og holdt nøgleringen i hånden. Jeg drejede den mellem fingrene og mærkede dens vægt. Hun var væk. Men hun var stadig her. I mine tanker, i mit hjerte. Jeg havde brugt år på at holde folk væk for at beskytte mig selv. Hele mit liv havde jeg troet, jeg behøvede ingen. Men nu kendte jeg sandheden. Mit hjerte var ikke længere lukket. Det havde åbnet sig, uden at jeg så det. Nu vidste jeg ikke, hvor der sagde, hvordan jeg skulle lukke det igen. Jeg følte en tomhed, jeg ikke kendte, som tyngede mig. Jeg ville have hende tilbage. Jeg ville igen mærke hendes nærhed
og varmen i hendes venskab, hendes spørgsmål og hendes smil. Disse små ting havde ændret mit liv. Jeg ville ikke længere være alene. Jeg ville ikke tilbage til et liv uden andre. Nu vidste jeg, at hver person i mit liv har betydning. Jeg ville ikke kun sørge over hende. Jeg ville have chancen for at fortælle hende, hvad hun betød for mig. Jeg ville vise hende, at jeg havde brug for hende. Hun har en plads i mit hjerte. Men hvordan skulle jeg gøre det? Det føltes som et stort puslespil, jeg ikke kunne løse. Jeg ville finde modet til at tale. Ordene var der, men de ville ikke komme ud. Jeg ønskede, at hun skulle vide, hvor vigtig hun var for mig. Jeg satte pris på hendes tilstedeværelse og var klar til at åbne mig. Mange tak, fordi du har lyttet til mig. Det betyder meget for mig, at du er her og læser mine historier. Jeg skriver mange historier her på kanalen, og jeg håber, de giver dig glæde og inspiration. Jeg synes, at hver historie er en egen verden, som venter på at blive opdaget. Der er så mange emner og idéer, vi kan udforske sammen. Hvilke slags historier vil du høre? Romancer, eventyr, fantasi eller måske noget helt andet, som du holder af? Og er historierne lette at forstå, eller synes du, de er for svære? Det er vigtigt for mig, at de hjælper dig med at lære dansk. Jeg vil, at du ikke kun bliver underholdt, men også lærer noget. Fortæl mig, hvad der interesserer dig, og jeg vil gøre mit bedste for at opfylde dine ønsker. Jeg glæder mig til dine idéer og til at skrive nye historier til dig. Måske har du også egne oplevelser eller tanker, som du vil dele. Det vil interessere mig meget. Sammen kan vi tage på en fantastisk rejse gennem fortællinger.